Sådan kort fortalt, en undergrundskultur, der faktisk rummer alt. Eventyr, spænding og kreativitet. Det handler om at skabe sig et navn og blive set. Det handler om stil, om skills og konkurrence. Det handler om at leve livet vildt og tage en chance. Det handler om at skabe noget ud af ingenting. Om at søge nye veje og ikke gå i ringen. Du lytter til min rapper siger, du er ikke rigtig klog. Hvad skal vi med farver på mure og på tog? Graffiti det er hærværk, og lortet skal bekæmpes. For borgerskabet skal sgu ikke forulempes. Graffiti er hærværk, det er systemets jargon. Men hvad når man lader børn vokse op i beton? Når man skaber en verden, der er kedelig og grå. Uden noget at glo på, ikke noget at tro på. Hvem laver hærværkssystemet eller os? Er der noget at sige til, at de unge de vil slås for en bedre verden? Med andre værdier, en penge og en arbejdsløshed, der stiger. Graffitien har bredt sig til det ganske land. Der farver overalt, de unge går til modstand. Tryk avler modtryk, sagen den er klar. Graffiti det er kreativt selvforsvar. Graffiti, det er kommet for at blive. Sådan går det for sig, når en skriver går i krig. Graffiti, det er kommet for at blive. Sådan går det for sig, når en skriver går i krig. Det er fedt at køre med S-tog rundt i København. Hver anden vogn er malet med et gadenavn. Cave eller tower, Mins eller face, Les eller trick, stem eller bass. Jeg står på perronen og jeg råber juhu. Endnu en holdcar malet af Moa Crew. Men der er meget mere, jeg har kameraet klar. Ace har malet en window down holdcar. Paneler overalt, tags ud og inde. DSB taber og skriverne vil vinde. For også i Jylland maler hjemme drenge tog. Total Revolt Crew spotter ISO. Det er for vildt, en kørende kunstudstilling. Minimand bliver tvunget til at tage stilling til den nye tids kunst og de mennesker der laver den. Forskønner danske tog, selvom nogen af dem haver dem. Men hvem er så den bedste, det er et spørgsmål om smag. Der er mange konger, de bliver bedre dag for dag. Lad mig droppe et par navne på skriver som jeg kender. Nogen jeg har hørt om og nogle af mine venner. Kongen er den vilde stil, den er ikke så let. Måske er det Bates, måske Sabe eller Sweat. Men kongerne er bombning, det er ikke særlig svært. Ransom og drengene er med på lidt af hvert. De bedste figurer, det må være CMP. Men også Face, hvor han har hvad der skal til. Og ISO fra Aarhus, han holder hele vejen. Har malet siden 84, bliver aldrig træt af lejen. Graffiti, det er kommet for at blive. Sådan går det for sig, når en skriver går i krig. Graffiti, det er kommet for at blive. Sådan går det for sig, når en skriver går i krig. Jeg fortælle et graffiti-eventyr, der handler om en hjemmedreng, en kølig lille fyr. En af dem, der maler alt, han møder på sin vej. Historien starter nu, og hjemmedrengen, det er mig. Fat caps i lommen, hættetrøje på. Kander i min rygsæk, hold da kæft, hvor er jeg rå. Mit navn, det skal op, for jeg vil fame være berømt. Jeg stopper ikke før den sidste dåse, den er tømt. Sniger mig ind i garden i den mørke nat. Lister hen af spor som en baggårdskat. Der står togstammen, og nu er den min. Så jeg brager op med farver, DSB er til grin. Jeg maler mit panel og tegner op til det næste. Finder flere kander, for nu skal jeg feste. Så hører jeg en lyd, det er Erling og hans hund. Han råber, men jeg holder min mund. For jeg spurgte som Carl Louis, så jeg smider mine kander. Erling løber efter, han proster og han banner. Han råber, jeg skal stoppe, det er den samme gamle sang. Sådan noget pis, nu var jeg lige så godt i gang. Men hvorfor løber jeg? Det er jo mig, der har ret. Graffiti er det fede, og loven den er plat. Fuck paragraferne og Erling og hans hund. Skal jeg stoppe med at male, skal der være en ordentlig grund. Så jeg vender mig om, og jeg giver hunden en på lån. Kødren går i gulvet, Erling fatter ikke noget. Så får han en på lampen, og han hylder som en kælling. Jeg nikker ham en skalle, idioten går til tælling. Så snupper jeg hans rockejern og sigter uden tøven. Tvinger Erling til at knippe køteren i røven. Så finder jeg et greb og binder begge til et træ. Så kan Erling sidde lidt og snakke med sit kræ. Det var det, haha, så kysten klar. Jeg går tilbage til toget, og jeg maler en holdcar. Spørger mig selv, hvor meget bedre kan det blive? Sådan går det for sig, når en skriver går i krig. Graffiti, det er kommet for at blive. Sådan går det for sig, når en skriver går i krig. Graffiti,